Cykelrytteren Nicki Østergaard gør klar til dagens stunt. I dag så er træningsturen 2 timer. Det er normalt for december måned. Så øger vi lidt hen over vinteren, så vi er klar til foråret. Mens kammeraterne valgte sociologi og statskundskab, så tog den 23-årige østjyde cyklen. Det er jo et super privilegium at kan få lov at køre ud i Guds fri natur hver dag. Fornemmelsen af frihed for en ung fyr. En frihed, han i dag har lært at sætte pris på. Jeg føler mig super heldig. Altså, der er jo ikke noget, der kommer af sig selv, så der ligger selvfølgelig en masse arbejde i at nå det niveau, der gør, at man kan tjene lidt penge på det. Men der er ingen tvivl om, at et eller andet sted, og hvis man kigger på jævnaldrende, så skal jeg selvfølgelig føle mig heldig. Men det har ikke altid været lige let at være Nicki Østergaard. De mange ensomme træningstimer gav tid til tanker. Jeg synes, i dagens Danmark så er der rigtig mange idealer for, hvordan man skal være, hvordan man skal opføre sig. Og det er jo nogle gange dem, jeg stiller spørgsmålstegn ved, om jeg burde ligne dem noget mere. Nicki Østergaard satte cyklen til side. Fokus forsvandt. Uroen ulmede på øverste etage. Fjenden var ganske klar. Jeg vinder alt ind mod mig selv, hvis ikke jeg synes, at det går. Eller hvis ikke jeg synes, at det gør, som jeg vil have det til at gøre, så bliver det vendt mod mig selv. Og hvad der var vigtigst i Nicki Østergaards liv, var efter pausen ikke til diskussion. Når man først kommer helt ud af det, og kommer helt ned ad vende der, hvor man ikke synes, det er rigtig sjovt længere, så tror jeg altid, man finder tilbage til det, der giver en luft. Og det er min fornemmelse ved at komme ud på cyklen. Det er det, der giver mening for mig. Og målsætningen for fremtiden er modsat tidligere krystal klar. Men jeg synes, min afklaring her, og jeg har været inde i en rigtig god periode, det gør, at jeg er ret overbevist om, at næste år bliver meget stabil og et succesfuldt år, er jeg sikker på. Det kører igen, ikke bare for rytteren, men også for mennesket Nicki Østergaard.